Henrik, når jeg siger, offentlige IT-systemer, hvad tænker du så? Uh, det, jeg tænker noget med kviksand. Det er i hvert fald noget med en, en masse penge og en masse problemer. Ja, fordi skandale og IT-systemer er to ting, der de seneste år oftest har hængt sammen. Blandt andet har Skat, Politiet, Arbejdsmarkedsstyrelsen, Domstolen og Forsvaret og faktisk en del andre haft kuldsejlede IT-projekter, der har kostet det offentlige millioner af kroner. Og Problemerne fortsætter åbenbart. Regeringen har gennemgået statens IT-systemer, og konklusionen er klar. Hver tredje af statens vitale IT-systemer risikerer nedbrud. Lad os lige høre, hvad minister for offentlig innovation, Sofie Løde, havde at sige til rapportens resultater. Der er behov for et stort øh, oprydningsarbejde. Det er noget, der kommer til at kræve et langt øh, sejt træk. Der er ikke nogen lette snuptagsløsninger, hvad end jeg gerne vil have kunne levere dem. Og så er der behov for det jo nu her, at vi retter et meget større også politisk fokus på det her meget, meget vigtige område. Altså IT-infrastruktur er jo vital for medarbejdernes arbejde, hvad end vi snakker politiet eller sundhedsvæsenet for den sags skyld. Og der er behov for, at vi nu øh, tager en helt anden ske øh, i den anden hånd. Og noget skal der ske. Rapporten udpeger 428 IT-systemer, som er vitale for at drive den offentlige motor. Det kan være systemer, der sørger for, at, få, at borgerne får deres offentlige ydelser, eller at politiets kriminalregister eksempel fungerer. Og kigger man i rapporten, så kan man se, at ud af de 428 systemer, der er 158 af dem i utilstrækkelig teknisk tilstand. Det kan give alvorlige problemer, lyder kritikken fra både eksperter og ministeren for offentlig innovation. Og kort før udsendelsen, der spurgte jeg IT-ekspert Søren Larsen fra IT-universitetet, hvordan det offentlige IT-problemer kan komme så vidt. IT-systemer bliver også gamle. De bliver ikke slidt, som vi andre gør. Men efterhånden så består de af ting, som ikke længere kan vedligeholdes. Gammeldags programmeringssprog. Det kan være, at man ikke har nogen dokumentation af dem. Og dem, der ved noget om dem, de er døde eller gået på pension. Og så ved man ikke, hvad systemerne egentlig gør. Og nogle af dem har så sikkerhedsbrister, som man så har opdaget senere. Men mange steder i samfundet, der ved man jo godt, at når ting bliver ældre, så bliver man nødt til at vedligeholde det eller gøre noget. Hvorfor har man ikke gjort det her? Ja, det har man jo ikke tænkt på. Nu skal man også huske på, at en myndighed, som har en masse IT-systemer, de har jo en hel masse opmærksomhed på det der IT. Og der er masser at lave. Og så det her, det er bare blevet nedprioriteret i mange år. Men så er der også en ting, der gør det, det særligt svært, det er, at man ved ikke, hvordan man skal anskaffe et nyt til erstatning for det gamle. Og det er skat specielt lidt under. Det ved de ikke, fordi de ved egentlig ikke, hvad deres gamle IT-system gør. Det var CSC, der havde eksperter, der kunne det, og de er svære at få fat i nu. Og så står de på barbund bund og ved ikke rigtigt, hvordan de skal anskaffe et nyt. Men der er der et bud på, hvordan man skulle gøre det. Jamen, så kom der elementer. De skal simpelthen betragte det som en, en nyanskaffelse, og så skal de se på, hvad deres behov egentlig er på det her område, og så afdække behovet. Og så beder de om at få leveret et nyt system, som dækker deres behov. Men det lyder jo næsten logisk, at det er den måde, man skal gøre det på. Ja, men der, man viger tilbage for det, og specielt fordi de fleste er meget bange for at, at stille krav til, til, til et nyt system. De ved ikke, hvordan man skal gøre. De tror, de skal beskrive en teknisk løsning, de vil have. Det skal de ikke. De skal beskrive, hvad deres behov er. Hvem skal bruge det nye system? Hvornår og til hvad? Men er det, fordi det er forkerte folk, man sætter til at træffe de beslutninger, eller hvordan skal det forstås? Altså, IT-professionen består jo af mange forskellige specialister, som har ved at deres silo, hvor alting skal være så godt som muligt. Men de kender ikke de andre siloer, så det er svært at få dem til at samarbejde. Så vi har nogle sikkerhedseksperter, der er rigtig dygtige, men de bliver ikke inddraget på det rigtige tidspunkt. Og det gælder flere andre specialer. Så det er ikke lige til at gøre. Men hvor bekymrende er det her? Altså jeg synes, det er godt, at man begynder at tage hul på det. Og i virkeligheden hænger det godt sammen med, at vi har nogle forpligtelser i henhold til EU-regler om, at sådan nogle systemer skal udbydes hver fire år. Og det ved man heller ikke, hvordan man skal gøre. Men hvad kan det her betyde, hvis man ikke gør noget? Altså hvad er det, man risikerer? Jeg ved ikke, om vi får en påtale fra EU og hvad det betyder. Men det betyder, at det bliver sværere og sværere at få systemerne vedligeholdt, så de overholder nye love osv. Men hvad kan det have konsekvenser for mig og for dig? Altså, nogle af sikkerhedsmæssige ting kan betyde, at vi så ikke kan få udført vores ting. Måske, at vores ejendom pludselig slet ikke er ejet af os mere, men af en anden en, kunne man forestille sig, hvis der bliver hacket. Og øh, det er ikke særlig godt belyst for de systemer, vi har, hvordan de har det sikkerhedsmæssigt med hensyn til, til hacking. Men hvor er det ligesom, at kæden er hoppet af? Er det politikeren, der er snorksåret i timen og ikke rigtig fulgt med tiden? Eller hvor er det? Det, det ligesom, kommer, det kommer stille og roligt, og så bliver problemet mere og mere akut. Men jeg vil godt fortælle om nogen, der har gjort det rigtig godt i det offentlige. Det er Star, Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering. De har gjort noget andet end skat gør. Skat har en hel masse systemer, som de prøver at koble sammen, og de ved ikke rigtigt, hvad nogen af dem gør. Star har en fælles database for alle de 50 systemer, der er koblet op til, til, til styrelsens database. Og det fungerer, og det er også i stand til det der med at lave nye udbud og sådan noget. Og folk ved, hvad der ligger i den database. Det er en rigtig god måde at gøre det på, og det synes jeg også, man skulle gøre hos Skat ganske langsomt for at arbejde sig over på noget, der fungerer lidt i samme retning. Men er det fordi, man har brugt en masse penge på det, eller hvad? Nej, det er jo kommet altså knopskydning, ikke? Så, så, så får man et nyt IT-system, der kan et eller andet. Sofie lyder ud at sige i dag, at øh, IT-området skal professionaliseres. Ja. Er det løsningen? Ja, det lyder godt. Det sagde de også i 2001 i bonnerup rapporten Det skal professionaliseres. Problemet er, at professionalisering har det med, at der er nogle bestemte procedurer, man skal følge. Der er nogle bestemte rapporter om bestemte fordeling af ansvar, men ofte ligger problemerne ikke der. Så vi kan sige det sådan, at dem, der skulle være de professionelle, kan ikke alle de ting, der er nødvendige. Hvad burde hun så gøre som minister for Innovation? hun skulle tage en snak lidt bredere med, hvad der egentlig skal til for, for at sikre gode anskaffelser af systemerne i dag. Og det er, der er konsulenter, der er meget fornuftigt på det område. Der er også nogen, der har nogle kæpheste, som de absolut vil køre frem i manisen. Og så snak lidt med forskellige, for eksempel en som mig, og der er andre forskere også, som kan nogle af de ting, som faktisk giver problemer i dag, og som de professionelle ikke kender. Er det realistisk, at den her regering er dem, der får løst det her problem? der er da i hvert fald kommet fokus på det, og det er da det første skridt på vejen. Og vi ville jo selvfølgelig rigtig gerne have haft minister for offentlig innovation, Sofie Løde, i studiet, men det har ikke været muligt.